Hej, så der må vi komme til den her video. I dag spiller vi med Minecraft FPP. Selvfølgelig en på FPP, og jeg tror... Ja, præcis. Der er lag. Normale indstillinger. Ej, ja. Så fik I lige set mine normale indstillinger er fucking vilde. Fordi at, ja. Og vi spiller noget FPP, fordi at det følte jeg lige for spille. Fordi ja, FPP det er en fin server at spille på. Ja, jeg mangler en fucking pil. Prøv lige flere her. Men ja, jeg tror jeg har nogle topics at snakke om her i dag. Det er simpelthen at jeg kommer til at lave nogle... Jeg kommer måske til at lave en serie, der hedder C-søndag, og det er... Jeg synes, det lyder rimelig fedt selv. Og ja, der er lige en flue, der fucking irriterer mig. Undskyld sproget, men ja, der er en flue, der fucking irriterer mig lige nu. Og det er ret træt af, og nu bliver jeg flækket bagfra, så derfor løber vi lige low. Jeg vil også lige have noget soup. Fuck! Du skal have set meget. Shit, næsten fuld diamond. Det må sgu give dig, bro. Du er syg, jalla. Wow. Nå. Men, ja. Det er fint. Jeg begynder snart at streame igen, og det bliver virkelig, virkelig fedt. Så der kan I komme ind og kigge og stille spørgsmål og gøre sådan cirka, hvad jeg har lyst til at gøre. Fordi at jeg tror, at jeg vil streame, da den her video bliver uploadet. Der streamer jeg en Twitch og TV, der kommer link ned i beskrivelsen. Og, eller, ja, jeg vil skyde på, at jeg kommer til at streame i dag, fordi at jeg tror lige, jeg har lige lyst til at streame i dag, og ja. Fuck. Hvad fanden? Ja, jeg føler lige for at streame i dag, og det er bare det lige i dag, at jeg streamer ind på Twitch.tv, og jeg vil invitere et par stykker med ind, sådan at, ja, nu dør jeg. Godt, kan vi lige få lov til at komme op, bøsse ud. Bogspammer, du er ikke grinerens pp-mod. Og ja, I må undskylde, hvis I hører mus. Jeg køber snart en ny mic, og det er bare det bedste, jeg ved. What the shit. Ja. Det er en T-Bone AC440 studiemikrofon. Ja, den her video der vil der komme noget musik ind over, og så vil der komme en outro. Og der vil snart komme en intro, tror jeg. Jeg er ikke sikker, jeg kan ikke love noget. Men jeg vil prøve, se om jeg kan få lavet skaffe en intro til en fremtidig video, og ja. Yeah. Det er egentlig, hvad jeg tænker lige nu. Altså. Oh fuck. Det var sgu close. Wow. Det var lige den der diamond guy, der var lige kommet. Ja. Jeg tror, vi tager Archer den her gang. Lol. Der er 2. Lol. Nå. Så lige nok den her noob, der bare løber ud uden skid på. Ja. Gratis kill. Min stats, det er ret lort, fordi at, jeg er ikke så god til PvP. Jeg har næsten 50 døde. Det er ikke så godt. Wow, shit.
Wow, sneaky bitch. Ja. Jepsen depsen. Jeg har ikke nogen timer på, hvor lang tid jeg har optaget lige nu, så... Ja. Ja, jeg har ikke nogen timer på. Så... De videoer, de bliver ikke så lange, så jeg tror bare lige, vi tager den her, og så vil jeg sige farvel efter det her, efter vi lige har taget den her kamp. Eller når vi dør. Fordi at jeg skulle gerne kunne vinde over ham der. Men nej, det kunne jeg ikke. Desværre, det var sgu lidt noget lort, men ja, som I nok kan se, så er det her videoen for i dag. Og ja, den er slut nu, desværre, så vi ses igen i næste video. Hej hej.